fedt at se så mange. Jeg vil lige starte med at forklare handling på historien, ellers bliver det færdigt med. Does anyone not speak Danish? Yeah. Okay, great. So the summary of the plot is in the folder, yeah. But I'm going to explain it in Danish. Okay. Så vi følger det her folk i det her land, der hedder det glemte land. Og det var det glemt af guderne, fordi det blev forbandet af guderne. Fordi vi følger månegudinden Eunipeters sønner har dræbt dem. Og derfor har guderne forbandet dem. Og der er nu gået mange år, og folket har ventet på, at der skulle komme en frelser. Men hun er ikke kommet nu. Og så en dag, så møder vi Agnes. Og Agnes er en kvinde fra det glemte land her. Og hun laver et ritual, hvor hun fremkalder Øjne Peter. Og de laver en pagt sammen, hvor Agnes siger, jeg vil give mit ufødte barn, for at du skal give din datter, som skal komme og frelse os. Så går der nogle år, hvor Agnes' søn, Folke, vokser op. Og så en nat, så ser han et stjerneskud. Og han følger efter det stjerneskud, hvor han tænker, at det her, det må være tegnet fra himlen om, at der frelsen kommer. Men han finder altså ikke stjerneskuddet, han finder bare en pige, Ninofar. Og han siger til hende, vil du komme med tilbage til byen, fordi du ligner en, der har brug for hjælp. Og det vil hun gerne, og på vejen til, der forelsker de sig. Men da de kommer til byen, så opdager Agnes hende her, Ninofar. Hun ligner, hun kommer på det rigtige tidspunkt. Det må være faktisk. Så hun fortæller dem det, og folket bliver også helt lykkelige og siger, det kan ikke, altså, det går ikke, altså, det kan jeg ikke. Men endnu for at få overbevist dem om, at det er hende, og det er det rigtige at gøre. For det, der skal ske, det er, at hun bliver nødt til at ofre sig selv for, at landet kan blive frit igen. Så hun ofrer sig selv, og hendes blod flyder ud på jorden. Men blodet bliver ved med at være blod, og de tænker, hvad sker der her? Det var meningen, at det skulle komme og frelse dem fra den her forbandelse, og der sker ingenting. Og folk bliver helt ulykkelige og begynder at græde, fordi de har bare var død, uden at der er sket noget. Men i det, at hans tårer rammer blodet, der bliver blodet til vand, og vandet kilder vand. Det var nemlig ikke nok, at hun dræbte sig selv. Folk skulle også sørge over, at hun dræbte sig. Så bliver landet, efter nogle år, bliver det, der kommer planter, og det bliver godt igen. Men folk sidder tilbage her med minder af Ninofar og er bare ulykkelig. Og Øjne Peter får medlidenhed med ham og forvandler ham til et piletræ. Og piletræets blade hænger ned over vandet, og rødderne forbindes med vandet, så nu kan de være sammen med hinanden. Så vil jeg bare lige sige, at det her er et stykke, som jeg har skrevet sammen med min veninde Hanna. Og Hanna har skrevet teksten, jeg har skrevet musik, og så har vi været fælles som han. Og i programmet, der kan I både se et resume, og så kan I se teksten til alle sangene, så hvis der er noget, I ikke forstår, så kan man altså læse det op. Og så kan man se nogle helt nye flotte billeder af Benedikte til alle sine sange.
The seasons return not,
en van.
Sorry, I was looking for this falling star. I was wondering if you would, oh, sorry. Can I help you? I don't know. I think I'm lost. Oh, well, I'm following. I'm Minotaur. I can lead you to my people, if you want. Thank you so much. Wish you not to know how starving feels.
were born. She's the one we've been waiting for. I'm so sorry, my child. My son. Below, but the blood.
love the ground where